Sportsudøvere skal holde sig langt væk fra EPO, men som patient kan stoffet redde ens liv. EPO er på listen over forbudte stoffer, når det gælder sportsudøvere. Det har givet EPO et dårligt ry, men EPO er samtidig et almindeligt lægemiddel, der redder liv hvert år. Jeg har taget doping. Jeg tager EPO. De fleste forbinder stoffet EPO med sportsudøveres snyd for at nå til tops og forbedre deres præstationer. Men EPO er et lægemiddel, der kan redde liv. Og uden EPO, så har jeg jo sandsynligvis ikke set her i dag. Bent Åge Rasmussen er medlem af Jehovas vidner. Hans trosretning forbyder ham at modtage blod. Han fik fjernet den venstre nyre, men der opstod komplikationer under operationen. Det ligger jo sådan et fedtlag uden omkring nyren der, og det har forstenet sig, sådan at de er vanskelige ved at skille blodårerne af. Og så knupper det jo hul på en af de store blodårer, den er jo på størrelse med en tommelfinger. Og så begyndte det bare at flyve. Og så mistede de omkring 5 liter blod. Bent Åge Rasmussen fik i stedet indsprøjtninger med EPO, der øger antallet af røde blodlegemer. EPO er almindeligt til patienter med blodmangelsygdomme, men bliver også anvendt alene af hensynet til patientens religion. Jeg vil tro, 3-4 gange om året bruger vi EPO i forbindelse med primært, at vi opererer patienter, som er Jehovas vidne, som ikke ønsker blodprodukter. EPO er et effektivt alternativ til blodtransfusion. Nyrepatienter får ofte EPO til at holde blodprocenten oppe, og brugt korrekt er risikoen ved EPO meget lille. Hvis man ikke overbehandler med EPO, og derved får en blodprocent, der er over normalen, så er der meget, meget lille risiko ved at bruge det. Og Bent Rasmussen blev heller ikke nogen supermand af EPO-behandlingen, men han fik hurtigt kræfterne tilbage. Jeg vil ikke sige, at jeg følte mig stærkere, men altså man blev da lidt friskere af det. Det synes jeg gjorde. Så jeg kunne da også mærke det, og vi kunne jo se det på tallene, hvor hurtigt det skrev frem. Men EPO til raske patienter kan være særdeles farligt. Man risikerer at få blodpropper i forskellige dele af kroppen, specielt hovedet. Og hvis en myndig patient ikke ønsker at modtage blod i forbindelse med en planlagt operation, så skal lægen respektere patientens ønske, også selvom det kan koste patienten liv.